Hej Shirin Gul. Salam, takke. Hvordan går det? Nej, det er godt, det er godt. Hvad laver du? Chisen er ikke. Mads er det også? Rigtig lækkert. Mads er ikke så godt. Det smager rigtig godt. Vil du have en bær? Bare lidt tachikar. Værsgo. Tachikar. Mere i jeg glas kaffe? Ja, tak. Skål. Hvad sagde du mig? Velbekomme. Tak. Hvad tænker du på? Skal jeg ikke det? På de fede tider? Så kan jeg håbe, at jeg kan være det, som jeg er bedre og håbe dig. Er de på vej? Hvor er sådan der? Sådan.